I have to finish shooting this movie tomorrow. I fought a dragon with 3 heads. I've smashed it to pieces. Hey, wanna help dig? Kom her, min lille ven. Storbenhold, fru. Hugo er skam ikke til salg. Hugo er et meget sjældent dyr. Han skal afleveres til zoologisk have, når vi kommer i land. Pjat! Dyret skal være med i min næste film. Vær venlig og forlade kabyssen. Store Torbe!